Ja, tak skal I have. Altså, mit foredrag er kærligheden set fra et filosofisk perspektiv. Det, min baggrund er filosofien. Og så skal jeg prøve at gøre, altså filosofi er tit en meget sådan langsommelig affære. Man taler langsomt, og man tænker, mens man taler. Og vi har kun 20 minutter. Så jeg har prøvet at peppe det lidt op og popularisere det. Men i bund og grund er det et tema, som er meget sådan, synes jeg, spændende og også har en stor dybde. Temaet er spørgsmålet om, hvad vil det sige at være hel eller halv som menneske? Altså, og at kærligheden kommer ind der. Især når man tager med i kærlighedsfeltet det, der handler om det erotiske. At det erotiske har at gøre med, at man kan hæfte sig ved dele af en person. Altså, at man faktisk kan indimellem, så at sige, lege med hinanden, som om vi var ting eller genstande. Hvis I trækker den helt over i pornografien, så kan I se, at i pornografien, der tager man så at sige en legemsdel, så man er knap nok interesseret i hele personen, man er kun interesseret i nogle detaljer ved kroppen. Men det ligger også i det erotiske, at man ligesom kan lægge mærke til en særlig bevægelse ved munden, en særlig bevægelse ved hånden, en særlig måde, hvorpå understillet er skruet på overstillet, altså så at sige talje og bevægelser. Lidt forskellige hos mænd og kvinder, men så at sige, kropslighed og kropslige detaljer træder frem, når vi går til det erotiske. Så hvis I er med på at kaste jer ud i at tale om halvdele og helheder og detaljer og helhedslængsel, så går vi ind på kærlighedsfeltet og kan se, at man bruger udtrykket, hvor er min bedre halvdel? Og jeg ved ikke, det har jeg valgt som en overskrift for mit oplæg, men det sådan lidt mere substantielle, jeg gerne vil føre jer frem til, det er den undertitel, jeg har sat op, altså lettelsen over at slippe den tilkæmpede sammenhæng til fordel for helheden. Og det, jeg peger på, det er, at der er noget i kærlighedsforhold, specielt det erotiske kærlighedsforhold, hvor vi får foræret en måde, andre mennesker kigger på os på, som gør, at vi kan slippe for et lidt mere ansvarligt, selvstændigt, så at sige, ja, ansvarligt selv, som vil noget med sit liv, som fører sit liv et bestemt sted hen, som er planlæggende, som kan koncentrere sig, som er arbejdende. At i store dele af vores liv, der er ligesom det kommer an på, hvad vi vil stille op, hvad slags ansvarlige mennesker vi er, hvem vi fremstiller os selv som, hvilken historie vi vil fortælle om os selv. Og så kommer kærligheden og erotikken ind som sådan et lille dagligdags mirakel, som rykker lidt ved vores selvbilleder, forærer os nogle billeder, som egentlig bare hæfter sig ved nogle enkeltdele hos os, som er lidt mere ligeglade med den helhed, som vi prøver at fremstille hele tiden, den person, vi prøver at leve op til at være, så får vi sådan nogle små så at sige, lejligheder til at blive lidt fri fra det ansvarlige selv og kaste os ud i noget, som er lidt mere det lejende selv. Altså jeg knytter det erotikken til det lejende selv. Så det er altså den substantielle pointe med mit oplæg, og den kommer først rigtig frem til slut, så prøv at følges med mig lidt et stykke vej i de filosofiske ris. Og der mener jeg bare, altså nu er det forskningens døgn, at sådan, altså jeg betragter filosofien som placeret et sted i den videnskabelige arbejdsdeling, hvor vi filosofer må godt have lov til at tale om mennesket eller menneskets vilkår. Vi må gerne tale om det universelt menneskelige. Og der mener jeg, at vi er på, altså der er vi, når vi taler om kærligheden. Vi er det også, når vi taler om det at være et kommunikativt væsen, eller være så at sige, at kunne tale, at have sprog. Man kan ikke forestille sig en kultur, hvor mennesker ikke kommunikerer med hinanden. Man kan heller ikke forestille sig en kultur, hvor man ikke elsker. Og man kan heller ikke forestille sig en kultur, hvor mennesker ikke arbejder. Det er ikke det samme som at sige, at filosofer er blinde for den kulturelle variation, og at vi ikke kan så at sige, have sans for at arbejde sammen med og bidrage til for eksempel antropologien, som interesserer sig for menneskets, hvad skal man sige, formdannelse i alt dets kulturelle variation. Eller at vi ikke sætter pris på, at teologerne beskæftiger sig med guddommelighed og sådan noget, og historikerne gør, hvad de er gode til. Men altså, filosofer er mere tilbøjelige til at slå ud med hånden og sige, mennesket, sådan er mennesker. Kærligheden har rigtig mange kulturelle variationer, men den er der altid. Så det er sådan set med det her lille billede af den der baby, at det liv, der venter vedkommende, der vil de her tre størrelser, arbejdet, sproget eller kommunikationen og kærligheden, på en eller anden måde dukke op i en eller anden form. Så er det det, altså hvad venter der det lille væsen?
Jeg har taget et billede med, som I sikkert fra en film, I sikkert godt kender. Altså, jeg vil bare for at sige, at filosofer må godt gå ind på nogle af de andre kulturvidenskabelige områder, nemlig filmkunsten, og jeg kommer også til at tale om ordkunsten, altså litteraturen. Fordi der er det ligesom det er typer af kunst, hvor man kan tage menneskelige erfaringer op og beskrive dem, og nogle gange også beskrive dem mere sigende, end man kan med begreber. Det er jo det, filosofers redskaber er begreber, men litteraturen kan gøre noget andet med billeder og med metaforer, og filmen kan gøre det. Altså det er så at sige, at se det her blik hos Nicole Kidman i armene på Tom Cruise, hvor det er så at sige, det er kærlighed, men det er i høj grad også jalousi, der er på spil her. Derfor siger jeg, at den erfaring, der venter, det lille væsen, som skal vokse op som menneske, det er en erfaring, hvor kærligheden kommer til at gøre ondt, og den kommer til at hele os som mennesker. Der er forventninger til, at kærligheden skal realisere det menneskelige potentiale hos os. Vi skal rigtig blive til i armene på den elskede, men vi bliver sandsynligvis også, nogen kommer til at gøre os rigtig ondt. Og dem, der kommer til at gøre os allermest ondt, det er dem, som enten elsker os eller burde have elsket os. Så vi er altså på et område her, når jeg taler om halvdele og helheder, så taler jeg også om det, at ikke bare at have en bedre halvdel, men også at komme til at føle sig, så at sige, sprængt i tu, eller ja, martret, det ord har jeg brugt, ikke også? En martret sjæl. Det er ligesom, at man går i stykker ved sådan noget som for eksempel jalousi. Hvis vi kigger lidt nærmere på kunsten, og ikke tager filmen Eyes Wide Shut, som vi lige så et billede fra, men en film, vi endnu ikke kan komme til at se, Melancholia, altså den næste Lars von Trier-film. Lars von Trier og Kirsten Dunst ligger her i vand, tror jeg det er. Det er det eneste billede, der indtil videre kommer ud. Vi kommer snart til at kunne se den film. Lars von Trier har lovet, eller jeg ved ikke, om han har lovet, vi kan vide med sikkerhed, at den kommer til at handle om kærlighed. Kærlighed og lidenskab bliver et tema for den film, for det er det i alle hans film. Om det så er religiøs lidenskab, eller politisk lidenskab, eller hvad det måtte være. Det bliver en lidenskabelig film, derom er der ingen tvivl. Han har lovet, at der ingen lemlæstelse kommer til at finde sted i den film. Altså, det bliver ikke Antikrist igen, og de scener, som nogen af os næsten ikke kunne holde ud at se derfra. Der bliver ingen lemlæstelse. Men I kender det nok tilstrækkeligt, hans værk, til at I ved, at her, altså, han udforsker netop lidenskaben som det, der, hvad skal man sige, er kæmpestort og fuld af lidelse, men det er på en vis måde også fra kærlighedens område, at helingen skal komme. Det er det, at nogle bestemte mennesker kommer til at se os som dem, vi er, og elsker os som dem, vi er. Så det er den eneste vej til en lindring for den lidelse, som de store lidenskaber har skabt. Eller jeg kender bedre sådan set Per Olof Enquists forfatterskab, fordi ordkunsten forstår jeg mig, synes jeg, bedre på. I bogen om Blanche og Marie, det er en af hans kærlighedsromaner, hvis I kender Per Olof Enquists forfatterskab, det er den seneste kærlighedsroman, men han har også andre før, det er Livlægens Besøg, måske, som I kender, eller Magnus og Sørens Femte Vinter, nogen er filmatiseret, og den her er sat op som en teaterforestilling. Men det synes jeg er et godt eksempel på et forfatterskab. Uanset om det er en børnebog eller en kærlighedsroman eller hvad han skriver, så sker der altid noget i hovedpersonens tidlige liv. Et overgreb eller et svigt eller et eller andet, som mærker personen for livet, som er så at sige et sår, som det tager en hel historie at hele. Altså at hans fortællinger, hans romanværker bliver til som hovedpersonens fortælling om, hvad det var, der skete. Hvis I kender den måde, han skrives det, så siger han, det var sådan, det var. Det var det, der skete. Og så ved man, at det var kun den delvise forklaring på, hvad det var, der skete. Og hvis I kender hans forfatterskab, så ved I også, at hver gang hovedpersonen nærmer sig de her smertepunkter, som det hedder, eller Thomas Bredsdorff, litteraturforskeren, som har skrevet et værk om Enquists forfatterskab, kalder det sorte huller. Altså hver gang han nærmer sig et af de her smertepunkter, så skal der være en skikkelse i nærheden, som hjælper, hvad skal man sige, ordene på vej, som hjælper til, at der kan fortælles om det, som var så vanskeligt i starten af hovedpersonens liv.
Nej, vi kan ikke gå ind lad mig tage et godt eksempel fra den her bog. Den læge, som behandler Blanche, som lider af hysteri, den læge Charcot, som er en virkelig skikkelse, han har oplevet noget med en lillebror, der sad fast ude i noget vand, noget tidevand, der kom ind over. Han sad fast med det ene ben. Den bror, han dukker samtidig op som etbenet. Det vil sige, at han blev reddet ud og mistede benet. Andre gange så findes han ikke, så druknede han. Den der lillebror, historien om den lillebror, om den storebror, som reddede ham, eller ikke reddede ham, gerne ville have reddet ham, men ikke lykkedes, eller måske lykkedes, det ved man ikke, fordi historien ankommer i mange variationer. Men hver gang den historie skal fortælles, Charcot kan kun fortælle den historie, når Blanche er i nærheden. Altså, at det er en kærlighedsskikkelse, som hjælper fortællingen på vej. Det er en skikkelse, som hver gang hos Enquist beskrives som kær og fin. Og så er den i øvrigt altid rød. Den er enten rødhåret, det er en rødhåret prostitueret, eller det er en rødhåret kat, eller der er et eller andet ved det, som så at sige, eller rettere sagt, Blanche, hun forvandler sig til en sommerfugl i Charcots øjne, når han skal fortælle historien, sin lidelseshistorie. Altså, jeg ved ikke, om det er afgørende, at I kender forfatterskab, men bare så I kan se, at vi har den her dobbelthed af, at noget, en person, som man er meget, meget tæt på og holder meget af, svigter man, eller bliver man svigtet af. Så det er lidenskaben, der påfører en den her smerte, og så bruger man den relationen til nogen, som man har meget, meget kær, til at komme sig over det første smertepunkt i ens liv. Jeg har sat overskriften fornuft eller følelse, fordi jeg vil insistere på som filosof, at det her skal vi ikke vælge. Jeg synes ikke, at det er rimeligt at sige om, hvad skal man sige, er lidenskab, jo, lidenskab er noget følelsesmæssigt, men det er ikke begrænset til, eller det er ikke helt uden for det fornuftsmæssige. Det at fortælle historien om et liv, det er i høj grad en rationel proces. Vi kan ikke klare det uden, så det er en kombination af fornuft og følelse. Det jeg ville sige er bare, at her har vi så at sige at gøre med, at det er os selv som ansvarlige væsener, der skal prøve at skabe en helhed ud af vores historie, eller ud af vores liv. Vi skal selv skabe en fortælling, men på den anden side kan vi kun skabe den fortælling ved hjælp af andre, som vi står i en form for kærlighedsforhold til. Altså på den måde er vi halve uden vores anden halvdel. Filosofihistorisk, eller ikke engang filosofihistorisk, jeg har taget, altså hos Platon, der dukker den her historie op om mennesket som et væsen, der i dets oprindelige natur kunne trille rundt i verden. Altså, hvis I kender Symposion, det her drikkegilde, som er en af Platons dialoger fra 385 før Kristus. I den dialog, der får vi for det første Platons Eros-tanke præsenteret. Jeg ved ikke, om I ved, men altså, Eros er sådan en græsk halvgud, som er født af, dels af, som jeg skriver, penia, altså af fattigdom, er det i første omgang, fattigdom, og aporos, som betyder at kunne finde en udvej eller en form for overskud. Så sådan, det er en blanding af en evig mangel plus en slags viden om, hvor i fylden kan bestå. Det vil sige, eros er et billede på den stræben, det begær, hvor vi hele tiden er undervejs til noget, som er mere end det, vi kender. Altså et eller andet, noget meget stort, som vi gerne vil smelte sammen med, som vi gerne vil komme i nærheden af. En ubestemt længsel efter noget større end det, vi har her og nu. Det særlige ved Eros, sådan beskriver Platon det, det særlige ved Eros er, at hvis det opnår det, altså hvis det finder udvej, hvis det så at sige finder sin genstand, opnår den genstand, som det så længselsfuldt begærer, så holder det op med at begære genstanden. Altså, det er en ubestemt, eller det er en uendelig længsel efter mere. Så begæret er på den måde en evig mangeltilstand, fordi får man det, man gerne vil have, så er man straks videre. Så det er så at sige Platons, det er en del af Platons Eros-tanke i hvert fald. Men når jeg har taget dialogen med, og gerne vil nævne den i dag, så er det på grund af Aristofanes, der har de fået godt med drikkelse indenbord, så han stiller sig op, og så vil han bare fortælle den historie, som alle i selskabet jo ikke kender i forvejen, fordi den er en del af den græske overlevering. Nemlig, at vi jo alle sammen og vores oprindelige natur, det var at være sådan nogle kuglerunde væsener, tvekønnede,
altså at hankønsvæsener var født af solen, hunkønsvæsener af jorden, og de tvekønnede var født af månen. Altså vi skal se for os, jeg har ikke taget noget ordentligt billede, jeg har bare taget en smuk trækugle med, men vi skal se for os et væsen med fire arme og fire ben, runde rygge og runde sider, som på den måde kunne trille rundt i verden, og endda trille så godt, at de på et tidspunkt turde udfordre guderne. Og der måtte Zeus, så at sige, altså sætte ind over for det hovmod, som kuglevæsenerne udviste, og kløve dem midt ned igennem. Og på den måde lever vi altså nu med bare ét køn, og vi leder efter den halvdel, og når vi møder den, eller når vi er tæt på den, og ligesom opdager den anden halvdel, som vi længes efter, så overvældes vi af ømhed og kærlighed og forståelse, ikke også? Så på den måde er det, synes jeg, en beretning, som de har haft med sig, og som jeg egentlig mener lever i bedste velgående. Jeg vil mene, at nu kommer vi til den kulturelle variation af en universel konstant i den vestlige kulturhistorie. Den kulturelle variation består i, at de færreste af os mener, at der findes den eneste ene. Altså, vi går ikke rundt og leder efter en helt bestemt person. De fleste af os har ikke kun én, ikke engang én ad gangen. Og når vi finder den ene, så finder vi senere hen også en, som er lige så god som den første ene. Så vi har ikke på den måde en tanke om, at der findes kun ét sted, min bedre halvdel. Hvis jeg må vende tilbage til udgangspunktet, hvem taler egentlig om min bedre halvdel? Altså, jeg gør i hvert fald ikke. Jeg tror nok, jeg har lavet en hurtig rundspørg hen over påskeferien, og jeg fandt frem til, at det er mest aldrende mænd, der har været gift med deres koner i en hel del år, og det ved jeg ikke, hvad I mener om. Det kan vi diskutere, hvem det er, der bruger det der udtryk. Det er i hvert fald ikke noget, jeg vil tage i min mund. Men når den lever, den der halvdelstanke, så lever den, mener jeg, ikke som den eneste ene, men den lever stadig som en længsel efter at finde ind i et kærlighedsforhold, som, altså, hvad skal man sige, hvor vi genoplever forhåbentlig den barndomsoplevelse af dyb, dyb forståelse, af omsorg og ømhed. Altså at den søgen og den oplevelse af at kunne blive fuldt sig selv, når man finder en person, der sådan kan se på en, som lige præcis den halvdel, han eller hun gik rundt og manglede. Altså sådan en længsel har vi. Det kan godt være, at vi lever den ud i andet end kærlighedsforhold. Vi lever den også til dels ud i arbejdsforholdet. Vi håber at finde et arbejde, en karriere, hvor vi synes, vi vil havne på præcis den rette hylde. Så vi har mange idealer, mange former for stræbsomhed, som vi lever ud. Men vi har den altså også på kærlighedsområdet. Den der tanke om, at selv kan smelte sammen med selv, den totale hengivenhed. Men nu vil jeg springe til endnu et spørgsmål. Ja, den her overgang. Det handler bare om, at, hvad skal man sige, jeg sagde, at Eros havde noget at gøre med mangler. Altså, man er klar over, at der hele tiden er noget, der ikke er der, og som man leder efter. Og jeg sagde, at Enquists forfatterskab bliver til som nogle fortællinger, hvor man fortæller historien, og man hele tiden fortæller den på ny. Løgstrup, som en af de 20. århundredes teologer og filosofer, han prøver at sige, at det gælder ikke kun i romanberetningen, at man prøver at skabe en historie ud af sit liv, eller skabe en fortælling om sit liv. Det gør vi hele tiden. Vi vil hele tiden prøve at skabe historie. Og når vi gør det, siger han, så er der flere ting, der er væsentlige. Og udladelsen er nok så væsentlig. Han siger, at altså, historisk er vores tilværelse ikke bare fordi, der til stadighed foregår noget i den, eller fordi den går for sig i den tid, der ikke vender tilbage, altså det irreversible eller uafvendeligt, det der sker. Men historisk er vores tilværelse også takket være alt, hvad vi udlader, ser bort fra, ser væk henover. Altså det kan I også se, hvis vi skal have en nogenlunde forståelse af det, der foregår for eksempel i Nordafrika i øjeblikket, eller i nogle af de libyske byer, så skal vi ikke have alt muligt fortalt. Vi skal have fortalt nogle elementer, nogle detaljer, som er sigende om helheden. Så det er det, at indimellem så får vi faktisk hjælp til at fortælle historien ved at hæfte os ved manglerne, snarere end ved det, der er. Forstår I, hvad jeg mener? Og på samme måde er det faktisk sådan, at den store fortælling om kærligheden, der skal vi nogle gange
have mere blik for manglerne eller udladelserne eller de små detaljer, end krampagtigt at lede efter den store fortælling, den store helhed, altså den store fortælling om den eneste ene. Det er bare for at sige, at der er måske noget på lang sigt bæredygtigt ved den måde, vi lever kærligheden ud på i vores moderne samfund, hvor vi kan give slip på den romantiske tanke om den eneste ene, men så til gengæld kan kaste os ret fuldt og helt i armene på dem, som, hvad skal man sige, som frigør noget hos os, som er en lidt mere legende art. Og jeg vil sige, en af de måder, hvorpå det legende frigøres hos os som mennesker, det er altså den slags, hvad skal man sige, den slags udladelse, eller den måde at blive overset på, hvor vi ikke behandler hinanden som fulde personer, men hvor jeg for eksempel, det er derfor, jeg har taget det her billede med, det er godt nok ikke mig eller min mands mave, men det hænder, at jeg bruger min mands mave som hovedpude. Hende her, hun er måske ikke, jeg ved ikke, om det er et godt billede, men I skal se for jer, at det hænder, at jeg ved godt, at min mand ikke er en hovedpude, at han ikke er en ting, men jeg går, og at hans mave heller ikke er det, men jeg lægger hovedet på hans mave på en sådan måde, at jeg bruger ham som en slags hovedpude. Altså, og jeg markerer med den måde, jeg måske rejser mig op på igen, at han kan godt mærke, hvad der sker, og jeg ved, jeg skal ikke, altså, jeg må godt lægge hovedet hårdt, eller hvad skal man sige, hvile hovedet, men der er grænser for, hvor meget jeg skal bruge den til at sætte fra. Jeg skal bruge mavemusklerne, hvis jeg vil rejse mig op fra den her hovedpude, jeg ligger på. Så jeg ved godt, at han er en person, men jeg behandler ham midlertidigt som en ting. Og jeg gør mig en forestilling om, at der er ikke så mange, der behandler ham som sådan en ting. Altså, og det er den relation, vi har. Jeg forløser noget i hans liv ved at behandle hans mave som en hovedpude, jeg kan ligge på. Og på samme måde kan man sige, at han forløser noget i mit liv, hvor han nogle gange behandler mig lidt bare for det ydre, eller bare som en ting, eller som en slags genstand. Der er en særlig form for genstandsgørelse, som faktisk er okay. Hvis jeg siger, i næste uge skal jeg til en vigtig samtale, en vigtig ansættelsessamtale, så kunne han finde på at sige, kan du ikke bare sende dit billede? Hvis han sagde det, så ville han enten sige, at kvinder de gør kun karriere på grund af deres ydre, og så har han altså, så ville han få med mig og alle andre feminister at gøre. Ikke også? Man kunne gøre en politisk sag ud af det. Altså, de ansatte mig, det er sandeligt ikke, fordi jeg er kvinde, de ansatte mig på grund af mine kompetencer. Jeg er, og så videre. Men samtidig så er det faktisk befriende, at nogen også lægger mærke til det hylster, som bærer rundt på alle de her kompetencer, som man er så optaget af, at opøve, og alt det, man træner sig selv at blive god til. Forstår I, hvad jeg mener? Altså, at på den måde er det faktisk befriende nogle gange bare at blive mindet om, at man er en krop, og at sådan fremstår man også for andre mennesker. Det er det samme som at sige, eller det ved jeg ikke, om I kan regne ud, men pointen her, den tager jeg fra den amerikanske filosof Martha Nussbaum, som har været bragt ind, som har gået ind i en feministisk diskussion om, må man kigge på kvinders ydre? Må man også lave pornografi? Findes der god pornografi, og findes der dårlig pornografi? Og kan man også i god pornografi indimellem se mennesker behandlet som en slags genstand? Ja, det kan man faktisk godt, for der er nogen genstandsgørelser af mennesker, hvor det ikke går skår af personen, men hvor man faktisk, så at sige, ser udenom personen, sådan at personen kan blive lidt fri for den der person, som man ellers i øvrigt er så travlt beskæftiget med at definere og bestemme. Så pointen er egentlig ikke længere end som så, og jeg tror også, de 20 minutter er ved at være gået. Pointen er ikke længere end som så, ind at når vi kombinerer kærlighedsfeltet med det erotiske, og ser, at der i det erotiske er en delvis genstandsgørelse af os, altså at vi kan blive lagt mærke til, bare ikke blive taget for alt, hvad vi er, men for dele af, hvad vi er. Det kan faktisk have en slags frisættende eller frigørende virkning. Så det vil sige, at nogle gange så er det faktisk okay at blive behandlet som halv, fordi så viser der sig, en ny form for sammenhæng, eller en ny form for helhed, som peger på en sammenhæng, som det ikke er op til os at definere og skabe, men en sammenhæng, som vi får forærende, ved sådan set bare at give sig hen til det blik, som kastes på os, som nogen, der også er andet og mere end dem, vi selv definerer os som, med alle vores kompetencer og vores ansvarlighed. Så jeg taler ikke for, at vi skal miste, eller vi skal give køb på det ansvarlige selv, men jeg peger på, at kærligheden er en af vejene til at få øje på, at vi er andet og mere end ansvarlige
en ansvarlig selv. For eksempel, at vi er kropslige væsener. Med alt den, hvad skal man sige, med al den velsignelse, det kaster over vores liv, og al den lidelse og alle de sår og alle de ar, som det også betyder for vores liv, at vi på den måde er kropslige og skrøbelige væsener. Tak for jeres opmærksomhed.